Inden boosteren tages i brug første gang, skal denne gennemgå følgende rengøringsprogram. Slangen fra vandhanen monteres i flowstyringens venstre ventil. Åbn for kuglehanen og den venstre ventil. Åbn for det kolde vand. Fyld kedlen halv op og luk så for venstre ventil og for det kolde vand. Indstil temperaturen på den venstre knap til 100 grader. Den ønskede temperatur aflæses i det øverste venstre displayfelt. Nederste venstre displayfelt viser kedlens aktuelle temperatur. Dernæst indstilles tiden til 10 minutter på den højre knap. Tryk herefter på den venstre knap for at aktivere opvarmning. Kedlen opvarmer, vil du kunne se en aktiveret stregindikator i displayfeltets øverste højre side. Når kedlen når 100 grader, tages låget af og indsatsen sænkes ned i kedlen. Slangen i flowstyringens venstre ventil afmonteres, og i stedet monteres pumpe med fordelerring samme sted. Kuglehane og venstre ventil skal nu være åbne. Sæt nu pumpens strømforsyning i stikkontakten og tænd for denne. Lad pumpen cirkulere kogende vand i de 10 minutter, som kedlen er sat til. Sluk for strømmen til pumpen og luk for venstre ventil på flowstyringen. Placer en gærtank under modstrømskølerens udgangsrør. Åbn nu for den højre ventil på flowstyringen og lad kogende vand strømme gennem modstrømskøleren og ned i gærtanken. Når brygkedlen er tom, er boosteren rengjort og klar til brygning.